vi skal over asfalten fra min side, inden vi starter på en ny omgang. Vi er uden at tømme, og så er det anden omgang ude. Godt, Kim. Ja. God pladsen, nemlig. Sådan. Stand på min side, stand på min side. Så er godt, Kim. Anden omgang ude 4. Anden omgang ude 4. Ja, det er faktisk rundt i skide godt, Kim. Ja, perfekt. Perfekt. Det kan ikke blive meget hurtigere end det der. Vi skal til venstre, vi skal til venstre igennem porten og ind og have en spand på din side. Så er det godt, Kim. Til venstre igennem porten. Og vi skal have spand på din side, vi skal have spand på din side. Og det er anden omgang på 4, vi er færdige med. Spand på min side, spand på min side, og vi skal ud på omgang nummer 3. Ud på omgang nummer 3. Vi er ude på omgang nummer 3. Så er det godt, Kim. Og ind til venstre, ja. Vi skal have spand på min side, vi skal have spand på min side. Ja, det er godt, Kim. Smadrer godt, smadrer godt. God føling. Og det er tredje omgang ud af 4, tredje omgang ud af 4. Ja, smadrer godt, Kim, smadrer godt. Og vi skal til venstre, vi skal til venstre, og vi skal ind igennem porten. Det er tredje omgang ud af 4, vi er ved at være færdige med. Vi skal ind og have spand på din tid, vi skal ind på din tid. Ja, det er godt, Kim, sådan. Smadrer godt. Ja, og vi skal ud på sidste omgang. Spand på min side, spand på min side, for vi kan tænde dig ud på sidste omgang. Det er sidste omgang, kalder. Rigtig godt, Kim. Ja. Sådan. Sidste omgang, sidste omgang. Og vi skal den her vej. Ja. Vi skal have spændt på min side, spændt på min side. Sidste omgang her. Smadret godt, Kim. Smadret godt. Ja, det er rigtig godt det der. Rigtig godt. Sådan. Sådan. Fint, fint, fint. Super. Super. Og vi skal til venstre og igennem porten. Og ind og have spændt på din side. Ind og have spændt på din side. Det er flere omgang ud af 4. Ind igennem porten til venstre her. Ja, det er godt. Sådan. Ja, det er godt. Spændt på din side, spændt på din side. Og så er det mål. Næste. Over at have den der på min side forbi undertønden og så ind i målet. Sådan, så er målet. Der kan der, det er målet. Der kan der. Ja, du kommer derovre. Ja, det er godt. Sådan. Super.